Noget af det mest afskyelige ved et indbrud er, at nogen har rodet i dine sager. Sådan er det også, når du får indbrud i din e-mail eller andre private oplysninger på nettet. Derfor beskytter vi os med adgangskoder. Men beskyttelsen er aldrig bedre end din adgangskode. Mange bruger adgangskoder, der er alt for lette for hackere at gætte. De bruger de samme 2-3 adgangskoder til alle de forskellige tjenester, de er tilmeldt. Og de udskifter dem kun meget sjældent eller aldrig. Gør du også det? Det er risikabel adfærd, der gør det alt for let for hackere at stjæle din digitale identitet og misbruge dine oplysninger. Men nu skal det være slut. Med Password Star husker du alle dine adgangskoder, og du skifter dem så ofte du vil, uden at risikere at glemme din nye kode. Det allerbedste er, at nøglen til alle adgangskoderne er i dit hoved. Ingen kan hacke sig ind og finde en liste over dem. Selv hvis du printer adgangskoderne ud, så er de stadig helt ubrugelige for alle andre end dig selv. Og det hele er selvfølgelig gratis. Behøver jeg sige mere? Hør videre om, hvordan du bruger Password Star og opret dig som bruger. Programmet guider dig gennem hele processen. Om få minutter kan du huske alle dine adgangskoder uden problemer og helt sikkert. Og du har adgang til dem alle de steder, du har adgang til internettet. Med Password Star vælger du et mønster i stjernen som din personlige nøgle. For hver adgangskode, du vil gemme, laver du en ny stjerne, hvor dit personlige mønster indeholder koden. Det er det mønster, som alle dine adgangskoder bliver gemt i. Du lader enten programmet lave en tilfældig ny adgangskode for dig, ved at lade det udfylde samtlige felter i stjernen, eller du udfylder din adgangskode i mønstret og lader Password Star udfylde resten af felterne med den samme type tegn, for eksempel en kombination af tal og bogstaver. Vi gemmer dine stjerner, men nøglen til stjernerne er dit personlige mønster, som kun du kender. Derfor kan du endda trygt udskrive dine stjerner og have dem liggende fremme. Det betyder intet, om andre ser dine stjerner, så længe du ikke fortæller nogen, hvilket mønster du bruger som din nøgle.